Nu spiller jeg jo en rigtig god klub, og det var jo også et mål i sig selv fra start af. Med hensyn til landshold, der vil jeg selvfølgelig gerne blive mere stamspiller, så det er helt klart et mål selvfølgelig at blive mere fast på holdet. Jamen lige pt. Der er det jo Paradise Hotel, der kører i fjernsyn hver evig eneste aften. Musikken er meget blandet, altså Nick og Jay, det er altid godt. Man bliver i godt humør og sådan noget, men det er meget forskelligt egentlig. Det er meget blandet. Altså, jeg går i skole og studerer i Aalborg, hvor jeg læser til serviceøkonom, speciale i sportsmanagement. Når jeg så kommer hjem, så er der træning. Det er der både mandag, tirsdag, torsdag og fredag, så er der kamp i weekenden. Der er nogle studier, hvor jeg vil sige, dem tror jeg ikke, jeg havde disciplin nok til at kunne færdiggøre med det program, jeg har i hverdagen. Og sportsmanagement, det interesserer mig rigtig meget, så det er klart, at det hjælper på det.